Jamen, nu er jeg jo en af de ældre på landsholdet og har ligesom prøvet meget at være meget igennem, så at man ligesom kan være med til at motivere dem, og hvordan vi træner, og hvordan det hele foregår, det synes jeg egentlig er spændende. Det er noget, der ligger til mig. Det er ikke sådan en påtaget rolle. Jeg kan bedst lide, at når alle de er, kan man sige, de bidrager, når alle har det godt. Jeg elsker at se det enkelte menneske udvikle sig, og det er faktisk uanset om det er på fodbanen eller uden for fodbanen. Det er generelt bare, så elsker jeg at se personen løs med det, vedkommende nu er god til. Hvis det er uden på fodboldbanen, så stiller jeg krav til, at nu er man sammen med nogen, og så er man her 100%. Så det gør jeg lige nogle gange de unge opmærksom på, at nu er vi her i det her, og det er så generelt uden for banen. Så er vi her, så er vi ikke alle mulige andre steder, eller tænker på alt muligt andet. Så vil jeg have det mest muligt ud af at den her givende situation, vi nu sidder i. Det har jo nogle gange, kan man sige, rammer mig lidt i forhold til, at jeg stiller så høje krav på fodboldbanen, fordi jeg ved, at den her enkelte, kan man sige, unge spillere, er det enkelte spillere, som jeg nu spiller sammen med, at jeg ved virkelig, at de kan mere, at de kan give mere. Så nogle gange så er jeg ligesom blevet set som en, som er meget negativ, men det har egentlig bare ramt mig for at se, at jeg bare stiller så høje krav til et enkelt person, fordi jeg ved, at jeg elsker at se, når den her person nu lykkes med det, den nu er god til. Jeg sammenligner mig lidt med Nadia Harder, som virkelig er store fodboldtalenter og har altid været det. Jeg blev smidt af på ungdomslandsholdene og ligesom tænkt, at hvis jeg ikke er god nok, så må jeg jo kunne arbejde endnu hårdere. Jeg må komme i en god fysisk form. Jeg må kunne anvende det her temperament, som jeg nu har, på en positiv måde. Og det er jo det, der har bragt mig så langt, som jeg er i dag. Det er jo stort altid at blive nomineret som årets kvindelige fodboldspiller. Så man er blandt de tre nominerede. Det er jeg glad for. Også at det er ens kolleger, som har stemt på en. Det beviser jo, at man ligesom både over sine modspillere og medspillere ligesom har gjort det godt. Så det betyder meget for en.